Velkommen til Runes Liv, i mother fucking Nakskov. Nordtøby. Nu står vi så her på Ålhoved. Og det her, hvor jeg fucking smadrer alle de bøsser, som fronter mig. Men fordi at jeg er syg i hovedet, så kan jeg en masse ting. Og fordi det er der simpelthen, så må jeg gerne se den. Så bare kom an, bøsser. Hvad fanden laver det lort til skilt i Nakskov? Der er fandme ingen biler alligevel. Hulk! Det gider vi sgu da ikke at se på! Hvad så? Så er jeg kørt ud til en by, der hedder Langeø. Og det er herude på Langeø, jeg arbejder, fordi der er jo ikke fandme ikke en skid at lave nogen steder, altså. Så jeg skal jo tjene nogle penge for at kunne leve, ikke? Fuck world, ikke? Og det jeg faktisk lever af, det er at fange ting ud i vandet derude med mine bare næver. Og det her, det er så det seneste, jeg nogensinde har, det største jeg faktisk nogensinde har fanget, ikke? Som I kan se, er det en kæmpe vandmand. Den er nogenlunde så stor her, som I kan se. Og den har kæmpe store tentakler, eller hvad er det, sådan noget svømmelort. Den lugter fandme af fisk, mand. Den lugter rimelig meget fisk, så jeg har ikke lyst til at røre den for meget, vel? Man skal, you gotta stay fresh till death, som de siger, ikke? Og som vi kan se her, nu savler den også lidt meget, ikke? Så er den rimelig stor i forhold til mit ansigt. Og så den der, det er en dræbermaskine. Okay, kom op igen. Nå, men i hvert fald, det der, det er det, jeg har fanget sidst, ikke? Og det kræver fandme muscles at fange sådan en base der. Den lå hen i kanten og svømmer rundt. Så tænker jeg, fuck, den napper jeg sgu da lige bare. Der er en 20'er der. Hvad så? Så er vi taget ind til Nakskov Storby. Og vi tager ind, fordi vi viser, at det største nogensinde er blevet bygget herinde, ikke? Det hele startede altså i 1927. Hvor der var en kæmpe flok. Altså en kæmpe arbejdsløshed her omkring, og så satte de en hel gang angoler til at bygge en bro. Den her bro, det siger jo sig selv, den er ikke særlig fed, vel? Men det synes de altså dengang. Og nu skal vi altså vise den bro. Nu går vi lige kanten af den, og for at være helt ærlig, så er jeg utrolig bange for at gå på den her bro før. Jeg har set folk som falde ned fra den og sådan noget, jeg er bange for at den knækker, ikke? Men bare som lige i start, ikke? Så kan I se herover, der er der simpelthen en revne i broen. Så tænker man, hvor god er den bro lige, ikke? Og selv mongoler har jo selvfølgelig måde at snakke til hinanden på, fordi de skal også række ting til hinanden. Så er det sådan noget, må jeg lige bære om hammeren, så er det tre slag på brystet, ikke? Sådan noget. Og hvad hedder det? Så sagde jeg, det var sådan noget. Og så skulle de, ligesom vi gør, så er det sådan noget, så kigger vi på piger og babes, du ved ikke? Så siger vi sådan, sker der? Tjek klokken 12, eller så kigger man derover, og så kiggede de selvfølgelig også, så gjorde de bare sådan noget, der lignede. Hvad fanden var det nu? Nå, eller sådan noget. Og så var det sådan, den vej spytten vendte. Det var der, hvor de stod. Så kiggede de bare sådan noget. Men det var sådan lidt egentlig bare det, jeg ville vise jer. Det var ikke det fedeste. Fuck, mand. Dortebro. Dortemarkskov. Klokken er nu 6 om morgenen, og jeg er i gang med at vække Nakskov op. Brune steg. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it.